Så venter vi. Hvor lang tid? Vi venter. Til hvis nogen er forsvundet. Så kan man se, at den ligger og man kan se, at den ligger og bliver ætset dernede. Når du siger, at du har et tryk under fingeren, et godt tryk. Nu kan jeg lige det der sted. Man kan se, løsner. Skal vi prøve nu? Skal vi prøve nu? Er den opløst? Jeg kan ikke se det nemlig. Den er ikke helt opløst endnu. Jeg kan se det, men jeg kan se det her. Den er ikke helt opløst endnu. Der skal ild til den lige om lidt. Ej, kom nu mand, der ser ud som om der er godt gang i den. Jamen, det tager noget tid før den er opløst. Den begynder at falde længere ned. Om 10 minutter skal om 10 minutter skal alle have pakket sammen, og syre skal hældes ud heroppe, hvor der står syre. 2, 1. Vi skal have briller på under hele forløbet. Hold den næste i. Tændstikker skal i skraldespand. Så tager vi svovlsyren. Så sætter vi magnesium ned. Den ligger oppe i overfladen og bliver ætset. Den falder ned til bunden på et tidspunkt. Kan du mærke et tryk? Det begynder at lugte lidt. Man kan lugte den der magnesiumlugt. Vi gør det nu, så vi kan nå de andre. Der skal ild til den nu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Der kommer en lille lyd der. Nej, jeg kunne se flammen på en gang. Så har vi oxalsyre. Aceton. Jeg elsker at sige det. Den ser ud til at blive opløst rimelig hurtigt. Og det sidste, kan vi tage bare... Der skal tændstik til nu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Kommer der ild til? Der kommer ild sjovt. Det var en meget langsom opstigende gas. Ja, det ser bare sådan ud. Den er meget Så tager vi citronsyren. Hvad for en er mest eksplosiv, fordi det er den, vi vil have på højst i. Det er den. Okay. Det var ikke en god idé. Jeg er derimod rygning. Ja, men totalt videospilsmål. Det ser ud til den ætser. Call of Duty mode. Benjamin, den bliver ætset meget hurtigt, den der. Forsvar. Det var ikke klam. Det gør jeg totalt meget online. Så man kan se, så ligger der... Men altså, man gør altid forsvar, altså også når man er ude mod rekrutter og sådan noget. Det er forsvar at dræbe. Fuldstændig ætset. Ja, det der. Benjamin, tændstik. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Der sker ikke noget. Den reagerer... Jo. Der kommer damp for tændstikken. Ja, det der, det er fordi... Damp og røg ned til... Prøv stik hele vejen ned. Jeg vil proppe ned. Det er ikke en tung gas, tror jeg. Så tager vi eddikesyren. Gassen er ikke eksplosiv. Som skulle være en rimelig stærk syre. 2, 1. Der har du kan se det. Mest eksplosiv.